har bestilt en rejse. Yeah! Vi har bestilt en rejse. Jeg har siden i sommer taget 8 kilo på. Når det kommer noget på skrift, så tror jeg på, at det lykkes. Jeg er taknemmelig for, at jeg har ferie, at jeg har verdens bedste omgangskreds, og at jeg har en dejlig arbejdsplads. Det gør i dag god var at nå cirka de der 10.000 skridt, man anbefaler, at få færdiggjort en video, og at koble af i aften og bare være mig. Daily affirmations, at passe min krop og lave YouTube på. Link til den her i beskrivelsesboksen. Godmorgen venner, velkommen tilbage til min kanal, og rigtig hjertelig velkommen til 6. afsnit af Katrines Kamp. Jeg synes virkelig, det går hurtigt. Der er en, der lige har stået op. Det er sjovt nok også, det er. Det går rigtig fint. Jeg har det super, super, super godt. Altså, jeg er virkelig, virkelig, virkelig glad for tiden. Og det er bare, se, det gik fint. 500 gram tabt. Det går langsomt, men det går roligt. Og det er heller ikke en kur for mig, eller hvad man kan sige. Det er noget, der skal holde. Så det er rigtig fint, det går langsomt, fordi det er ikke sådan en crash diet, hvor jeg bare lige taber 5 kilo på 2 uger, og så tager jeg det hele på mere til igen bagefter. Det skal være noget, jeg kan holde bagefter også, og derfor så er det rigtig fint for mig, at det også går sådan lidt langsomt. Vi skal ned og træne benene lidt, når jeg lige har fået noget træningstøj på. Hvem har den mest skinnende pande i vejret? Så er Katrine Absolutsen. Så tror jeg også lige, vi skal have hentet et monster for lige at fejre, at det gik godt med vejningen. Så tror jeg, det er klar. Virkelig, virkelig en god træning i dag, faktisk. Og nu er jeg overskudsagtig og går hjem. Jeg har tid til det i dag, inden job, og jeg har ferie og overskud, så jeg kan ikke se, hvorfor jeg ikke skulle gøre det. Det er også en god måde for mig ligesom at have tid til at lytte til podcasts, som jeg faktisk er blevet rigtig glad for. Får jeg de der 3-4 km hjem, eller hvor langt nu er, skal jeg have noget med. Og måske også lige handle på vejen egentlig, det burde jeg nok, fordi det, jeg har i min køleskab lige nu, er 3 æg og noget ost. De her tomater er det bedste i hele verden. Jeg føler virkelig, at de tager mine cravings, og jeg elsker dem. Jeg kunne virkelig ikke leve uden, jeg kan sagtens spise en helt spand. Pakker til arbejde. De her tomater. Vi har blue kale. Og noget, der faktisk skulle have været en omelet, som blev noget scrambled eggs. Jeg er lige gået med hjem fra arbejde, og jeg har bare fuldstændig, altså jeg er virkelig død. Jeg skal bare i seng nu. Jeg har lige spist sådan en opo. Is, det kan jeg også se på min mund. Som er sådan en, indeholder mindre sukker, ikke så mange kalorier. Det kan lige poppe op på skærmen, hvor mange der er en hel bøtte. Men nu skal jeg i seng.
Kan I gætte, hvem der har ligget vågen siden lidt over et? Det var et retorisk spørgsmål, hvis I skulle være i tvivl. Jeg har set bare i 4 timer ligget og ventet på, at klokken blev mange nok til at fitness åbne, så jeg kunne komme ned og træne. Og spillet en masse Candy Crush. Så jeg tænker, jeg tager jer med og lige fjerner det overskydende makeup her. Vi ses dernede, ikke? Just bringing me out the dark. Finally, I can see you crystal clear. Go ahead and stomp me out, and I'll lay your shit bare. See, I'll leave with every piece of you. Don't underestimate the things that I will do. There's a fire starting in my heart, reaching a fever pitch, and it's bringing me out the dark. The scars of your love remind me of us. They keep me thinking that we almost had it all. De her leggings er to die for, også trøjen for den sags skyld. Det er sponsoreret af Chiquelle, skynder jeg mig lige at sige. Men derfor er det stadig sandt. Hej, skatte! Hej, skatte! Jeg har nok allerede regnet ud, at jeg kommer hjem til min mor på Fyn. Jeg rydder lige nu op i mit tøj, som jeg har liggende her. Og det viser mig bare, hvor meget jeg egentlig har taget på. Jeg kan ikke passe noget andet. But that's just motivation, right? Arbejder vi bare hårdere mod vores mål. Det er kalorier. En versus kalorier ude, ikke Muts? Godmorgen, venner. Der ligger mega meget sne, før jeg græder. Jeg tænkte, at vi vil give jer en lille update på sådan, nu så jeg spiste slik i går og alt det der, og der er rigtig mange, der spørger mig, om jeg følger nogle diætprincipper, eller hvad jeg gør. Det er skidt, hvis man bliver forpustet af den her trappen. Nej, jeg følger ikke som sådan nogle diætprincipper, men jeg ved ikke, om man kan sige, at jeg tracker kalorier. Det synes jeg måske ikke helt, jeg gør. Nej, jeg starter altså dagen med stort og sønt. Fordi jeg vejer ikke noget med noget. Men nu har jeg talt kalorier og meget mad i sådan 10 år on and off. Så ved at kigge på sådan en madvare, så kan jeg meget nemt se, hvor meget den vejer. Og sådan. På den måde så holder jeg lidt regnskab ind i hovedet, hvis det giver mening. Og indimellem så bruger jeg Life som til at hjælpe mig lidt. Altså en kalorietællings-app. Hvis jeg er lidt i tvivl, ikke sådan, at jeg vejer det, eller tracker religiøst, eller noget som helst, men sådan ind i hovedet gør jeg lidt, og sådan prøver at holde mig på cirka 2.000 kalorier lige nu. Selvfølgelig meget løst, fordi jeg vejer det, som sagt, ikke. Det fungerer rigtig fint for mig, så kan jeg spise alt, hvad jeg lige orker. Så lige en dag, hvor jeg slet ikke orker at tænke på kalorier, så lader jeg bare være. Og det er en rigtig, rigtig fin måde for mig at være på diæt på, så jeg... Når jeg har min drømmefysik til sommer. Det er en meget lang ramble, for at sige så lidt. Men ja, nu vil jeg lige redigere lidt. Og drikke mit morgenvand. Jeg er hjemme ved Christina, og vi har lige delt sådan en pancake mix. Hvor så hvis med hvid chokolade. Og jeg har faktisk fået en hel del spørgsmål til, hvordan jeg får dem lavet så tykke. Og svaret er, at I skal virkelig ikke putte særlig meget væske i. Prøv at se, altså vi er altså virkelig lidt ude i noget virkelig, virkelig tyk dej her. Og det er sådan nogle klatter, vi er ude i, og jeg fordeler dem med et decil mål. Ikke, Christina? Christina, hun er så sød, at selvom hun hader at gå, så går hun en tur med mig, så jeg kan komme op på de der 10.000 skridt, når nu jeg har muligheden og lejligheden for det, ikke da? Jups, fordi jeg har rundt mine 10.000 for lang tid siden. Ja, men det er også fordi, hun har været aktiv på arbejde. Jeg har bare siddet på en flad røv. Nå, venner, vi sidder her, og det er lørdag aften.
Jeg startede egentlig ud med at lave sådan nogle grønkålschips, fordi jeg tænkte, det ville tilfredsstille min trang. Men bag det, så endte jeg faktisk med næsten at spise en hel af de her sådan Bearbells Puccinella bøtter. Ikke sådan en hel bøtte, men det var tæt på. Og det viser også bare, at indimellem så skal man ikke lade sig nøje med sådan et alternativ. Nogle gange så forsvinder lysten altså først, når du får spist det, du virkelig craver. Jeg har ikke lyst til at sidde her og spille heldig og vise jer, at jeg spiser bare grønkålschips i stedet for. Fordi nej, nogle gange så tager jeg altså også en ski og bare æder hele bøtten. Og mens jeg har været her på Fyn, jeg er bare ikke så god til at holde kosten herovre, fordi der går lidt hygge i det, så jeg kan godt være lidt nervøs, hvad jeg har taget på. Når jeg skal varme, men så er det jo sådan det er, så må jeg op på hesten. Og jeg har faktisk lige været inde og lave en times cardio, bare hvor jeg gik på et løbebånd her på min hviledag. Det har jeg, fordi jeg kan tydeligt mærke, at når jeg er her på Fyn hos min mor og slapper af, så er jeg ikke lige så aktiv, som jeg ellers er i min hverdag. Og det gør også bare, at jeg har ikke den samme energi, jeg har ikke den samme motivation, og jeg har ikke den samme lyst til ligesom at holde den sunde linje, eller hvad fanden jeg nu siger. Så derfor så kunne jeg bare mærke, at jeg havde brug for lige at bruge lidt af mig selv, bruge min krop, så jeg ikke bare ender med at sidde endnu en dag bare og synge fuldstændig hen op det sociale zombie-agtigt. Så nu er jeg faktisk meget mere frisk, og kan slappe af, uden sådan at skulle sidde og være restløs og irritabel. Det er min sidste dag på Fyn i den her omgang i dag, og min mor og jeg, vi har ryddet lidt op i kælderen med mine gamle ting, og i går, der fandt jeg de her isholder ting, dem så mener jeg har købt i IKEA, og så blandede jeg sådan noget BCAA og hældt ned, så det har jeg frosset nu, og det gjorde jeg også rigtig meget i sommer, bare med sodavand, Pepsi Max og faktisk Fanta Free og sådan noget, og det er altså en rigtig god måde at føle, at man får en is på, uden man sådan rigtig gør det. Jeg tænker sådan set, at jeg vil afslutte videoen nu her, en dag tidligere end jeg plejer, for så kan jeg nemlig optage en What I Eat in a Day til jer i morgen, for det føler jeg er lang tid siden, og jeg tænker, at der måske er nogle af jer, der godt kunne tænke at se det. Det er der i hvert fald mange, der har givet udtryk for. Så jeg vil bare lige sige tak, fordi I har set med. Husk endelig at give den her video et like, hvis I godt kunne lide den, og subscribe endelig til min kanal, hvis I allerede har gjort det, og så håber jeg bare, at vi ses i min næste video. Hej hej!